Hej så, det er Hammond her, og jeg vil gerne lave den her hurtige video, hvor jeg forklarer nogle forskellige ting. Fordi at for det første, så er det, at inde på min studenternes vlog-kanal, der er der en video hver dag, indtil den 24. Der vil der komme en video, sådan en lille mini-video-blog. Og det næste, det er, at som I så her, det var Brødrene Mortensens jul, i stedet for alt det der, der kommer nu. Jeg ved ikke, hvor han kommer. På TV2, der kommer der sikkert det der jul i Valhall, og så kommer det der, på DR1, der kommer der stjerneskud, eller et eller andet i den stil. Men altså, det der, det er helt klart bedre at se. Det kommer længe ned i beskrivelsen, så håber jeg, at vi ser med på den. Så, det næste det er, at ind på min hjemmeside, altså internet-guiden.dk, der er der, også en lille overraskelse, julekalendergave for hver dag, indtil den 24. Og så håber jeg, at I også vil se med på min studenters vlog-kanal og på min hjemmeside. En aller sidste ting, jeg gerne vil fortælle jer om, det er, at jeg har købt en Humble THQ bundle. Man kan se, at især, hvis vi lige scroller ned her, så kan vi se, at Saints Row 3, den koster kun 5,62 eller dollars, som er cirka de 37 kroner eller sådan noget, det siger. 38 måske. Hvis man køber, hvis man køber den her for 5,62 kroner, eller dollars, så får man alle de her spil. Ellers så kan du betale en penny, eller altså 0,01 dollar. Men det håber jeg så ikke, at I gør. Men I kan få de her spil her, hvis I hvis I køber det for 1,01 penny. Og så er det, at I går hernede, og så betaler med PayPal, Amazon eller Google. Det bestemmer I selv. Men det er det, jeg fortæller jer om, og jeg håber, at I vil se med på min næste video. Og en anden ting, det er, at der kommer måske forhåbentlig en overraskelse inden den 24. eller måske på den 24. Ellers måske kommer det til 1. januar. Jeg ved ikke helt, men det bliver en overraskelse. En rigtig god overraskelse. Og at jeg håber, at jeg kan få ligesom besked fra andre folk af, at de skal ligesom give mig tilladelse til at bruge deres videoer. Så kan jeg måske regne ud, hvad det er. Så nu ser vi. Så jeg håber, I vil se med på min studenters vlog-kanal og på min hjemmeside. Så vi ses det næste gang. Peace!